sejr i en slutspilskamp. Det gælder vigtige, vigtige point. Og her er Tjufa med en fin aktion indledningsvis. Men det er jo... Svane, han vil godt have lidt mere fart i spillet. To stregspillere altså hos KF giver plads ud hos Tjufa. Glimmerne er lagt ind. Fejler Arne Adlersson, sender Tjufa afsted. 11-11 efter 26 minutter. Hoi booster hjul. Ja, han opdager simpelthen ikke, at den der aflevering fra Bo Spellerberg, den går på tværs af hele manesen. Den læser Tjufa. Stort sats, han tager sig. Godt returløb af Chris Jørgensen. Videre. Den har Bo Spellerberg den bold. Og det andet? Det andet hold, det er de er i deres forsvarsspil. Helt, helt fremme og generer de her bak-bak. Nej, det er en god returaflevering fra Igor Pulo til Tjufa. Som så lige kvitterer med et lækkert håndled. Altså, det er jo ikke det samme hold. Det er jo ikke... Noget, vi skal hæfte os ved, Claus. Ja, han er jo meget op til... Oj, den sniger sig ind, ja, den der. Der er scoring af Tjufa. Det var lige præcis derude. De skulle være opmærksomme, sagde Arne Christiansen. Ja. Bare sige, Claus. Vi elsker slutspil. Ja, fuldstændig. Tjufa tager revanche. 26-27.